let's go. Kom nu. Stå ind, Anne. Kom nu. To til. Lige præcis. Kom nu. En til. Præcis. En til. Det er armene. Kom nu. Ja, ja, ja. Træk. Lige præcis. Benene. Ja. Som I så, startede den her video en smule anderledes. Jeg fik ikke sagt noget, men det skulle være idræt og styrketræning, så vi valgte mig, Lukas, Jakob, jeg hedder Kasper. Bare lave nogle dødløft. Jeg skal op og træne ryg senere også, men det var bare før jeg kunne få min dødløft overstået, kan man sige. Nu står vi i hvert fald lige ude for døren. Jeg skal op og have noget mad. Jeg skal også have et hurtigt bad. Jeg regner med at spise noget kød og bønner til frokost. Så må man spise bare nogle helt normale havgryn. Og så drak jeg en lille smule kakao, mens jeg lige var hjemme og hentede mine ting. Så det skal være nu. Stor frokost. Dejligt varmt bad. Og så skal vi også gå ind til biologi og engelsk. Men inden vi starter med noget, kunne jeg jo tage lige fortælle, hvad vi lavede over i vores træningscenter over på skolen. Vi kørte alle sammen dødløft, som vi så, det var det eneste, vi lavede. Det var bare for hyggens skyld, kan man sige. Vi gik altså over 160 kilo. Lukas fik 7 reps med en forstuet tommelfinger, jeg fik 4, og Jakob fik en ny PR på 160. Han er gymnast og dødløfter aldrig, så det er sindssygt godt gået af en gymnast, der aldrig dødløfter på 73 kilo at få en PR på 160 kilo. Så good job til Jakob, som jeg ved ser mine videoer. Jeg fik som sagt 4 reps. Vi kørte også om arm rep set, as many reps as possible. Og i sidste uge ramte jeg en ny PR på 170 for en single. Så 10 km mindre end det for 4 er noget mere end jeg troede jeg kunne få. Den sidste reps var lidt sådan, Lukas sagde også, den var lige på grænsen til at min ryg bøjede lidt smule for meget. Men jeg synes selv på videoen ser det egentlig okay ud. I hvert fald i forhold til hvad jeg synes standarden skal være, når man kører et set som det. Jeg kørte ikke med efter det. Vi arbejder bare op og kørte et enkelt arm rep set. Men det er meningen med arm rep set også, at man ikke rigtig skal kunne køre meget mere efter det. Man skal virkelig presse sig til det yderste, så den sidste rep er kun en, man lige kan få. Senere som sagt til, skal jeg også op og træne ryg, men der bliver der noget hypertrophy med Lukas. Med fokus på teknisk ryggen. Men så har vi et hurtigt bad. Forrest, 260 gram kød og bønner og en fedtetråd protein-check. Nu er det dansk også. Så vi sidder bare og mangler ting, hvis vi skal hjælpe. Skal I heller ikke lave noget? Hvad sagde du? Jeg sagde, det kan godt være, at jeg skipper. Faget. Så er vi næsten hjemme igen.
Klokken er omkring 3:30 lige nu. Regner med, at jeg lige skal have en lille smule spise, inden jeg tager op og træner. Jeg vil gerne se, om jeg kan være færdig med træning forholdsvis tidlig i dag, da jeg er rigtig træt og skal møde til badminton klokken 7 i morgen. Ikke 8, 7. Åh, syg effekt! Jeg har ligget og slappet af. Jeg har været meget træt. Nu har jeg fået mit træningstøj på. Nu skal jeg tage op og træne. Jeg skal lige op i Fakta for at hente en ekstra. Og så tror jeg, jeg tager en koffeinpille til det. Så vil det være min pre-workout kombi til den her rygtræning, som som sagt selv vil fokusere på hypertrophy. Jeg ser rigtig, rigtig træt ud lige nu, og det er fordi, jeg er det. Jeg lå nede i et kvarter, faldt næsten i søvn, hvilket er en rigtig, rigtig dårlig idé. For så når du sådan vågner, er du ekstra træt. Det er sådan lidt irriterende. Kom lige op, begynd at bevæge mig en lille smule. Så nu har jeg det en lille smule bedre. Jeg er træt af helvede, men sådan det. Der håber jeg, at den her træthed vil hjælpe mig med at falde i søvn i aften. Det er som sagt, jeg skal tidligere op i morgen. Banter. Yes.
Så har jeg fået pakket en lille smule. Der ligger mit tøj til idræt. Der ligger noget af det, jeg skal pakke til i morgen. Der skal over til min kæreste. Der er min computer, der er lidt tøj. Og så er der outfittet til i morgen. Ellers tror jeg kun, det er små ting, jeg mangler at pakke. Og jeg har fri klokken 1:30 i morgen. Jeg skal først sidde omkring klokken 4. Så jeg har masser af tid sådan, lige efter skole til at få pakket resten. Og de der små ting, jeg også lige får gjort. Så ja, det tror jeg vil være slutningen med den her vlog. Jeg håber, I nyt den. Jeg håber, der har været masser af indhold. Jeg håber, den har været underholdende. Yes. Mange tak, fordi du gør det. Hej.